Når en T-muffe skal udskiftes til et kabelskab, er der en række krav til udgravningen. Det er vigtigt, at disse krav bliver fulgt. Jord, fliser, chaussésten og lignende opbevares i minimum 1 meters afstand fra arbejdsområdet. Først skal der graves et muffehul langs forsyningskablet. Hullet skal følge kablet i hele arbejdsområdet, plus 150 cm fra T-muffe og forsyningsskab. Muffehullet skal være 120 cm bredt. Der skal være 1 meter på arbejdssiden af kablet og 20 cm på modsatte side. Kablet ligger i 50-70 cm dybde. Kablet skal altid undergraves med 20 cm i hele hullets længde. Det er vigtigt at understøtte kablet med bukke eller stropper, så det ikke tager skade. Hele T-muffen skal frigraves. Der skal graves en kabelrende, der følger stikkablet helt ind til bygningen, eller mindst 1 meter. Randen skal have en bredde på mindst 60 cm, og stikkablet skal undergraves med 20 cm og understøttes. Når vi etablerer et kabelskab, skal der frigraves 20 cm på hver side af skabet. Skabet placeres i 70 cm dybde, så markeringen for jordniveau passer med overfladen. Det er vigtigt, at hjørnerne i randen bliver gravet væk, så kablerne naturligt kan føres ind til skabet. Bukkes kablerne for kraftigt, risikerer de at tage skade. Hvis fiber, antennekabler, rør eller lignende krydser randen, skal de undergraves, så forsyningskablet kan føres under, uden at skade de eksisterende installationer. Der skal graves en trappe, så arbejdsholdet kan komme sikkert ned i hullet. Trappen skal være 60 cm bred og have en trindybde på 20 cm.